Hver eneste dag forsvinder der 2 danskere. Og det er bare her i Danmark. Over hele verden forsvinder der tusindvis af mennesker hver eneste dag. Det kan være din mor, din svigermor, din far, din søn. Og det vi gør med vores projekt her, det er at sørge for, at alle kommer sikkert hjem. I HURT-projektet sammen med Direct, der bruger vi avanceret droneteknologi til at bruge med Swarm Technology, altså flere droner, der arbejder sammen til at finde vores mor eller vores bedstemor og få dem hjem så hurtigt vi kan. Også ved Roboto, vi arbejder med den kunstige intelligens del af det her projekt. Vi udvikler et neuralt netværk, en statistisk model for billedanalyse, der gør, at dronerne de er i stand til at identificere og genkende mennesker. Og det gør vi i realtid. Og det gør vi samtidig med, at vi lokaliserer dem. Og det betyder, at vi øjeblikkeligt giver politiet eller brandmændene positionen på vores far eller vores søn, der er væk ude i skoven.